Hej og velkommen til Videnscenterets instruktionsfilm. I dag skal vi kigge lidt nærmere på det program, der hedder DigiRehab. DigiRehab er et træningsredskab, eller et digitalt træningsredskab, der er målrettet træning med ældre og hjemmeplejen. Så det vil sige, det er oftest hjælpere eller assistenter i hjemmeplejen, der står for træning med de ældre ved hjælp af det her digitale redskab. Men vi kigger lige på deres hjemmeside og deres backend, hvor det er. Så jeg har startet med den forside, der er her fra sosu-skolerne, man skal logge ind på. Så i stedet for digirehab.dk, så er det vigtigt, at man skriver skole.digirehab.dk. Når man er her, så ser det sådan her ud, og så skal man vælge sin sosu-skole. Og det er ikke lige alle skolerne, der er kommet op endnu. Men nu er jeg en del af SOSH, så jeg bruger den, og så bruger jeg simpelthen mit Uni-login til at logge ind. Det husker den. Jeg er nu logget ind på DigiRehabs her backend, eller deres hjemmeside, hvor det er, at vi kan se borgerne, og hvor meget borgerne har trænet. Det er også her, at vi som undervisere eller elever kan gå ind og oprette en ny borger, så det, som vil passe til den storyline eller den case-borger, som vi vil have eleverne eller eleverne arbejder med. Jeg har ikke stjernet nogen eller nogen favoritborgere endnu, men det kan jeg gå ind og gøre. Men det er sådan startsiden vil se ud. Så er der mine borgere, så er der borgere og min profil. Min profil er egentlig bare, det er mit navn, og så er det brugernavn, som jeg har fået tildelt af DigiRehab. Når jeg går ind under borgere, så er der alle de borgere, der er blevet oprettet her på, nu er det så SOSUH's DigiRehab side. Hvis jeg gerne vil gøre en borger til en favorit, så kan jeg markere stjernen her. Og så kommer borgeren ind i mine favoritter. Det vil sige, hvis det er nogle specifikke borgere, man som i storyline gerne vil prioritere at bruge, eller nogle casepersoner, man har oprettet så underviser, så kan man lige stjerne den, og så er det nemmere at finde. Men ja, nu kigger vi så lige på hvordan sådan en borger kunne se ud, eller en caseperson, som vi har oprettet. Og det er selvfølgelig med opnavn, med navn og det hele, og vi kan da prøve at gå ind, og vi kan også se, hvornår den er blevet oprettet, hvornår vi sidst har screenet for borgerens træning. Så kan man gå ind og træne med borgeren, og hvornår der sidst er trænet. Og her har vi så, kan man sige, den kalenderen for borgeren. Nu er vi så inde på borgeren her. Der er borgerens fysisk formåen. Det er den screening, vi har delt. Så står der så behov for hjælp og hvad en fysisk formål. Herudover er det jo så den falske borgers falske e-mail og et genereret CPR-nummer. Altså alt er jo fiktivt, så der er jo ikke noget af det, der er rigtigt. Det er ikke rigtige borgere, vi arbejder med. Vi har fået de rehabs, kan man sige, sandkasse at arbejde med. Hvis vi går lidt tilbage her. Hvis vi skal ind og oprette en ny borger, så trykker vi på oprette borger. Og så kan vi simpelthen oprette en borger her. Og det kan han kan hedde Lars Jakobsen. Og når vi så skal have et CPR-nummer, så kan vi bare generere et falsk her. Så fylder vi hele det her ud, og så kan vi gemme borgeren. Så har vi så vores falske Lars Jakobsens borger. Når det er, at vi har borgeren, så kan vi gå ind og træne med vores caseborger, altså de øvelser, der er gjort klar til borgeren. Så kommer det ind her, der står selvfølgelig programmet for, og hvad det er, hun gerne skulle blive. Nu er det for Anne Nielsen her, gerne skulle blive bedre til. Der er en video af den træning, så det er nemt at vejlede borgeren med en tablet foran sig, så både borger og plejer kan se, hvad det er for en øvelse, der skal gennemgås. Så her er de fem øvelser, som Annie Nielsen har fået tildelt, og dem kan vi så gå i gang med at lave. Når man har lavet den ene øvelse, kan man trykke næste øvelse, der, og så viser den så den øvelse. Når det er færdigt, vi er færdige med træningen, så trykker man afslut træning, og så kan man bedømme, så bedømmer plejeren træningen, og hvordan har den været, har der været nogle bemærkninger. Det har været en udmærket træning, og der har måske været god energi fra borger. Øh,
Og så kan man se herude i kalenderen, jamen den 13. april er der simpelthen lavet en træning af mig. Og det vil så være en, så det her system også bliver lidt levende. Nu har vi lavet en træning med Annie, og det kan godt være, at nu kan vi se, at hun sidst blev screenet her den 24. marts 2022, og det er jo kun et par måneder siden i forhold til, hvornår den her video bliver lavet. Men det kunne hypotetisk set være et år siden, vi sidst havde screenet borgeren. Så kan vi gå ind og lave en ny screening, fordi det kan jo være, at borgeren enten er blevet bedre eller dårligere. Og så er det jo meget rart, at den træning, der er genereret, også matcher. Så hvis vi skal ind og lave en ny screening, så kan vi trykke her på åben. Og så kan vi oprette en ny screening. Og det er simpelthen bare en vejledende. Så der går vi ind og siger, kan borgeren selv spise og drikke selv? Klar. Og det er vigtigt, at man svarer på det hele. Så er det selvfølgelig helt selvhjulpet delvist. Så det kan vi jo bare gøre nogenlunde. Nu tager vi det bare som i hip som habt, og så ikke noget her. Ja, men det gør man selvfølgelig ret konkret med i forhold til den caseborg, man nu har i hånden og arbejder med. Og der er 10 spørgsmål, og så er der noget træning, man skal lave med borgeren. Og når man har gjort det, så kommer der så en ny screening ud. Så nu snyder jeg lige lidt og pauser den her, og så ser jeg, når det bliver færdigt. Så nu har jeg kørt det hele igennem. Og så mangler jeg bare lige at trykke gem, og når jeg så er gem, så har jeg lavet den screening på Annie. Og der ser det så ud, som at træningen virker, og der har været markeret en fremgang, så det er jo stort. Og det kan vi så se her. Det var det digitale løsning, DigiRehab. Jeg håber, I har fået noget ud af det, og kan bruge det. I kan nu reflektere lidt om I, det er jo noget, I ville kunne bruge i hjemmeplejen, de steder, I har været i praktik, eller er der nogle løsninger i programmet, som I gerne vil se ændret. Det kan I jo tænke lidt over nu.